Et af de mest oplagte steder at bruge indendørsbelysning, det er ved hoveddøren. Det har jeg selv gjort. Det gør, at jeg kommer mere tryg og sikker hjem, men også med til at skabe noget hygge. Hygge er noget af det vigtigste, specielt ved vintertid, hvor det kan være rigtig mørkt, når du kommer hjem. Jeg har valgt at bruge M+ lamper, som er nemme at montere det low voltage, og det er bare i med et lille spyd, så spiller det. Og du kan sætte dem i øvrigt, hvor du har lyst til. Så har jeg valgt at placere to lille lamper på hver sin side af døren. Det er dem, der er med til at give noget hygge og noget stemning og kaste noget lys op på selve facaden. Derudover har jeg monteret en udendørs bevægelsessensor ved hoveddøren, som sikrer, at der både er lys, når jeg selv kommer hjem, men også når jeg får gæster på besøg. Lamperne fra Philips Hue kan jeg i øvrigt styre fra min app, og på den måde sætte en scene og sætte en stemning, hvornår jeg har lyst til. Nemmere kan det ikke være.